Hej, Per. Hej. Ja, det er så mig, der er Per. Per? Ja, jeg er den nye chef her. Jeg starter på mandag. Jamen, jeg håber, jeg kan leve op til Ivan. Ja, rygtet siger, at han var altid chef. Majs, vi kunne godt tænke os at bruge Mercedes til det hele i stedet for. Det er min lille søster, jeg passer på dig. Passer på mig. Ja. Sig det. Altså, jeg vil sige, ud fra det, jeg kan læse her, så er det da en stor fejl at gemme sådan en stærk medarbejder væk. Du får naturligvis 3 måneders løn.